Det er jo vigtigt for ledernes trivsel, at de ved, hvad det er for nogle rammer, de har for deres lederopgave. Det, som jeg kalder den givende lederrolle, altså hvad det er, organisationen stiller af krav og forventninger til dem, for også at kunne finde ud af, hvad det er for en lederrolle, de vil påtage sig. Og der, om der er sammenhæng mellem det, der forventes af dem, og det, som de gerne vil lægge i rollen. Og det har betydning for deres trivsel, fordi ellers kan de opleve, at der er mismatch mellem, hvad organisationen forventer, og hvad de selv kan lægge i den. Og jeg oplever tit, at det ikke er sådan, man ikke har taget sådan en samtale om, en forventningsafstemning om, hvad det er, der er på spil i deres ledelsesopgave. Men er det svært at være leder, hvis man ikke kender sin egen rolle? Ja, det er det. Så det er meget famlende. Altså jeg oplever, at så famler man sig frem og oplever nogle gange at komme ud for nogle meget frustrerende oplevelser, måske med sine medarbejdere, også med sin egen chef, fordi at det ikke er på plads. Men når man så kigger på de udfordringer, som er det nemt at hjælpe lederne med ligesom at falde i hak? Ja, jeg synes, det er nemt at hjælpe dem. Man kan jo ikke løse de udfordringer, de står overfor, men det er nemt at hjælpe dem med de her værktøjer til, at de kan finde deres egen arbejdsglæde, deres egen trivsel og overskue deres egen situation. Det synes jeg, værktøjerne er rigtig gode til. Og er der forståelse blandt kolleger og øvrige ledere, at man bruger de her værktøjer, og at man har måske de her startvanskeligheder? Det vil jeg sige, at mange steder er det et tabu at tale om trivsel og arbejdsglæde hos ledere, fordi der er så meget fokus på fagligheden, men tingene hænger jo rigtig meget sammen. Så mange steder hersker den norm, at man er en pivfis, hvis at man har fokus på det. Og det er jo ærgerligt, for der ligger så meget energi i at få sin arbejdsglæde igen. Jeg har blandt andet arbejdet med det her med ledernes egen trivsel, altså hvor de har udfyldt trivselshjulet og udfyldt deres eget APV-skema for at se, hvad det egentlig er, de laver og hvor meget tid de bruger, hvad det er, der giver energi, og ikke mindst, hvad det er, der dræner den for energi. Og det er en aha-oplevelse at udfylde det her for lederne selv, fordi de har altid fokus på medarbejderne selv. Altså på medarbejderne, hvordan trives de, og hvad skal de have af klare beskeder og opgaver og roller. Men de er ikke særlig gode til at sætte fokus på dem selv. Det er ligesom, de skal de klare selv. Og det at blive sat sammen med andre lederkolleger er altid en stor aha-oplevelse. Og det er jo en meget nem måde at lave lederudvikling på, fordi man skal bare samle folk og så sætte dem til og snakke om, hvordan de oplever deres hverdag. Og så siger de, gud, det er jo ikke kun mig, der har det svært. I har det også på samme måde.